find Parker. One. Nej, gør det åbne? Ja, ja. Du kan sige, hvad der hedder Titanfall 2 Vanguard SAS Collection. Collector okay, det vidste jeg overhovedet ikke. Collector's Edition. Okay, det havde jeg nok glemt. Hent den ikke. Ja, den er god. Nej, det er her. Prøv at se. Nej, der er tape heromme. Se, der er tape. Men jeg skal ikke ødelægge kassen fra. Nej. Der er også tape i siden af dernede. Oh. Der. Tape. Hå, skal vente nu. Yes. Og den anden side. Sådan. Mm. Så læg lige kniven. Åh, oh, der er meget pap. Det bliver det godt, du skal. Er du klar? Jeg sidder sådan her og filmer, så skal du tage det ud. Skæppe. Prøv at slippe. Du trykker ovenpå. Prøv at slippe. Bare hiv igen. Yes. Stor. Rigtig stor. Nu skal vi næsten kigge. Skal vi kigge i den her først? Ja. Vi kigger op i kassen, hvad der er i. Ja. Okay. Så er der en kniv. Nej. Kom bare. Her. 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 Forsigtigt. Forsigtigt. Pas på hånden. Kom her. Prøv at se. Yes. Wow. Hvad er det? Det er de mærker. Prøv at åbne den så. Så skal vi så lægge den ned, så åbne skal og rulle, hvad der er i. Hvad er det for net? Det er sådan en til at sy mig se. Sy på tøjet, ikke også? Nej, der er sådan noget. Hvad er det, når det er sådan noget velcro? Ja, så er den der halskæde. Ja, men prøv at se, det er ikke bare en halskæde. Jeg tager den ud. Hvad gør den? Det er en USB-stik. Så her. Det er til computer. Så er der et til emblem og halsterklæde. Og den der mappe. Og det er den der mappe, man får. Instruktion. Jamen, det tror jeg er sådan en skrive. Det kan vi lige gemme den der. Ikke? Gemme den der kasse der. Så skal du åbne tapen. Okay. Her skal du åbne tapen i siden. Au! Det er ondt i min fod, det der. Hold da. Kan du bare ikke vende? Og den er lige så fin som den i butikken. Ja, det er jeg. Den er sjældnere end Anton. Det ved jeg. Det er derfor, jeg købte den. Det er sjovt, at vi har set den så længe siden til 3.000 kroner. Det var 3.500 næsten, tror jeg. Ja, det er sjovt, at den kostede 3.000 kroner, og nu er den kostet så lidt. Batteriet følger med. Det lyder næsten som en reklame. Ja.
Nej, ikke endnu. Jeg vil også godt have lignet ned. Ja. Jeg kommer om lidt godt. Fedt, de havde en spritny inde i kassen. Åh, den dufter godt, den har. Dufter den godt? Ja. Hvad mener du? Altså, den dufter af biksen. Af biksen? Mm. Den dufter som en sjov nymaleragtig. Nå, men det er den jo også. Den er jo spritny. Så er du på med den, du. Hvad siger vi inde i til den? Ja, det skal vi. Det er bare affald. Kan du kigge ud? Det er meget sjovt. Kan du kigge ud? Ja. Kan du se mine øjne? Nej, nej. Okay. Lidt detaljerne med. Prøv at blive siddende. Det er ikke en one take, det der, er det? Nej.